World Trade Center bestod af 7 bygninger, hvoraf de 2 tårne var de kendteste som nummer 1 og 2. Pilen her viser bygning 7. Hvad mange ikke ved, er, at bygning 7 også kollapsede på denne dag. Vi ser her 3 film af kollapset. Niels Haidt, som er lektor ved Københavns Universitet, har studeret fænomenet bygning 7 indgående. Før jeg begynder at fortælle om World Trade Center, så vil jeg gerne understrege, at min indgang til det her emne er naturvidenskabelig. Den officielle konspirationsteori går ud på, at Osama bin Laden hijackede 4 flyvemaskiner, hvor de 2 fløj ind i World Trade Center. Så er det meget svært at forstå, hvordan bygning 7 skulle være styrtet sammen på grund af de 2 flyvemaskiner, der fløj ind i de 2 tårne. Bygning 7, som vi kan se her på billedet, den styrtede ned fuldstændig lodret og symmetrisk. Med frit falds hastighed, som fysikeren kalder det. Det vil sige, at den 47. 20. etage, når den begynder at falde, så falder den som om der ikke er noget nedenunder. Så 47. 20. etage falder på 6,5 sekunder og lander næsten i sin egen grundplan. Hele bygningen faldt ned og fyldte stort set lige så meget, som grundplanen af huset var. En lille bunke på 2 etagers højde. Vi kan se på billedet, hvordan den falder fuldstændig symmetrisk. Det vil sige, der er ikke noget med den ene side faldt ned før den anden. Den lå 100 meter fra det nordre tårn, og der er ikke nogen dokumentation for, at der var sket nogen videre beskadigelse med det. Og hvis den var blevet beskadiget, så ville den ikke styrte sammen, som vi lige har set på de her billeder, og jeg synes, vi skal se det igen. Fordi det kan man ikke se for tit. De der 6,5 sekunder. Det er aldrig nogensinde sket før den 11. september, eller efter den 11. september, at det, man kalder en stålforstærket bygning, er styrtet sammen på grund af brand. Amerikanske højhuse er bygget op omkring et stålskelet. Der er mange eksempler på brande i den slags højhuse. Og her kan vi se et par stykker af dem. Nogle gange, der er tilfælde, hvor de har brændt i dagevis. Flere dage, uden at der er sket noget. Der har ført også været en brand i det ene af de 2 tårne i 1974. Og der skete ikke noget. Der sætter man bare etagerne i stand igen og fortsætter. Så sådan noget som brand er slet ikke nogen katastrofe. Så hvis vi skal se på det videnskabeligt, hvad for en hypotese er bedst, så passer det, vi ser, bedst med, at det er en kontrolleret nedrivning. Det er umuligt at forklare, hvordan bygning 7 skulle være styrtet sammen af sig selv. Ved en kontrolleret nedrivning, der placerer man sprængladninger i bygningen på en måde, således at den falder lodret ned i sit egen grundplan. Og det forudsætter, at sprængladninger er placeret selvfølgelig korrekt, og at de bliver detoneret i en tidsskala, på en tidsskema, meget omhyggeligt, den ene efter den anden, inden for ganske få millisekunder, således at hele konstruktionen falder ind i sig selv, og ikke falder til den ene eller den anden side. Det er svært at lave sådan noget. Vi kan se på det her eksempel, som jeg har med her, hvordan sådan en kontrolleret nedrivning foregår. Og det er der ikke særlig mange firmaer i verden, der kan. Og nu om dagen er det en højt specialiseret videnskab. Altså, man bygger for eksempel man laver en computermodel af huset, hvordan de forskellige elementer bærer, hvor meget belastning er hister her. Og så kan man faktisk i det virtuelle rum, altså så kan man gennemspille hele sprængningssekvensen. De billeder, som jeg har vist dig her, det er helt åbenlyst, at der er et eller andet, der ikke stemmer. Og man skal ikke
kunne være, man skal jo ikke være professor eller have den lille sætteskibereksamen for at forstå, at der var 2 flyvemaskiner, men der var 3 skyskraber. Der er noget, der ikke stemmer, og vi har ikke fået en forklaring på det.